Hej, jeg er Emil fra Løbshop.dk. Hej alle sammen, mit navn er Jakob. Vi står her med den nye Hoka One One Mark 5, som du har testet, Jakob. Det har jeg lige præcis. Det er en længe ventet sko, tror jeg, for rigtig mange derude. Mark 4 var en stor succes af gode grunde, så jeg tror, det her det er en sko, som rigtig mange af jer derude har ventet på i et godt stykke tid efterhånden. Kan du fortælle lidt mere om, hvad er det for en løbesko, det her? Jo, det kan du tro. Det er en neutral mængdetræningssko. Det er i hvert fald de ord, Hoka bruger om, og det er jeg langt hen ad vejen rigtig enig i. Men jeg synes faktisk, den kan rigtig meget mere end det. Det er noget, jeg vil kalde en moderne mængdetræningssko. Så jeg havde en rigtig god oplevelse i den. Ja. Nu siger du det her med moderne mængdetræningssko. Hvad mener du med det? Historisk set, så har mængdetræningssko jo været sådan lidt en sko, der bare skulle kunne holde til en rigtig mange meter og være en stabil og behjælpelig ven ude på landevejene. Men jeg føler, at den her den har noget mellemtogsmateriale. Det er lidt mere spændende end sådan den klassiske mængdetræningssko. Og rent faktisk så havde jeg nogle rigtig gode ture, og jeg også lige havde lyst til at sætte tempoet lidt op. Så det er sådan den primære grund til, at jeg vil kalde den sådan en moderne mængdetræningssko. Ja. Nu snakker du selv lidt om mængdetræningsmaterialet. Kan du komme lidt mere ind på, hvad er det, der gør det så godt i den her sko? Det kan jeg i hvert fald. Ja, så som man kan se her, så har man en linje her, hvor der ligger et Pro Fly mellemsålsmateriale, eller Pro Fly Plus hedder det i virkeligheden. Og det er sådan et lidt blødere mellemsålsmateriale, som de også har brugt i nogle af deres kommende topmodeller. Og her for neden, den hvide linje, du kan se hernede, der har du en EVA-skum. En mere klassisk, lidt mere fast mellemsål. Og som har været kendetegnet for rigtig mange Hoka-sko, så er det ikke altid, de har sådan en tydelig ydersål. Og der har været mange, der har været lidt bekymret for, om det måske er en sko, der kan blive slidt rigtig hurtigt ned af den årsag. Men Hoka, de har faktisk gjort det, at de har lagt en gummibelægning ind i den her, så den bliver en smule mere holdbar. Men ja, overordnet set, så er det bare to skummaterialer, der fungerer rigtig godt sammen. Den her bløde og den lidt mere faste del, det giver en god dynamik, synes jeg. Ja. Jeg har selv prøvet noget lignende i den der mellemsko, der var i Supersonic'en, Max Supersonic, og altså, det spillede helt vildt. Jamen virkelig. Altså, så sent som i går, der var jeg ude og løbe en tempotur i den, og til at starte på, nu bringer det mig videre til overdelen, men det er faktisk fordi, at til at starte med, der spændte jeg bare skoen sådan en lille smule løst, bare lige for at få min fod i gang, lige for at give den lov til at bevæge sig lidt. Og da jeg så gik over til den del af det, hvor jeg lige satte tempo lidt op, strammede jeg lige lidt bedre. Og så synes jeg bare, at den sad knivskarp på min fod. Og det er altså sådan lidt mere fleksibel overdel, for her. De kalder det selv Creel Jacquard Mesh. Det er sådan en mesh-overdel, som er meget fleksibel. Og jeg synes egentlig, den fungerer meget, meget godt både til brede og lidt smallere fødder, fordi at du kan stramme den rigtig godt til. Der er de her små øjne, eller hvad man kalder den, hvor man kan virkelig stramme skoen godt til. Så på den måde, så fungerer det rigtig godt. Ja. Nu er du selv sådan en af de, det man godt kan kalde en lidt hurtigere løber. Og du siger, at du kan både bruge den til mængdetræning og daglig træning. Hvad vil du anbefale, hvem vil du anbefale den her løbesko til, sådan helt generelt? Ja, altså, jeg vil ikke sige, at det er det kedelige svar, men i virkeligheden, så vil det her være en sko, der både vil fungere rigtig godt til dig, der bare skal bruge én løbesko, og har lyst til at lave alle mulige forskellige former for løbetræning. Fordi den fungerer rigtig godt bare som en mængdetræningssko. Lidt lettere end af slagsen. Den var kun 222 gram i en herre i US 9, og 192 i en US 7,5 til damer, ikke? Så det er en rimelig let mængdetræningssko i virkeligheden. Men har du lige lyst til, som jeg snakker om, lige at sætte tempo lidt op, så fungerer det rigtig fint til det. Det er klart, at det ikke er en carbonsko. Du får ikke det der helt samme sådan push-off, og den er ikke helt lige så bouncy, som du ser nogle af de aller hurtigste racer. Men det er jo heller ikke en racer, kan man sige. Det er en sko, der giver dig noget stabilitet. Det er også derfor, den er god til mængdetræning. Den har en ret bred platform i virkeligheden. Så der er masser at lande på. Og så har den bare den her sjove kombination af de to skummaterialer. Det fungerer altså rigtig godt. Det kunne også bare være en ekstra sko til dig, der i forvejen har en rigtig stabil mængdetræningssko og har lyst til at lege lidt med noget tempotræning. Så vil man sagtens gå i sådan en her, i stedet for at gå i en carbonsko, hvis man synes, det er lidt for aggressivt. Så sådan for at summe det op, så er det en sko, der både kan bruges som en mængdetræningssko rent, som sådan en sko, du kan bruge til det hele. Og hvis du måske er vant til at løbe i en lidt tungere mængdetræningssko, så kunne det også være en hurtig sko-konkurrencesko. Ja, det kunne det sagtens. Ja. Altså,
Det er også en sko, der er rigtig god at bruge, hvis man har lyst til at passe på sin krop lidt mere end de der race-sko. De kan godt være lidt hårde for muskulaturen, hvis man bruger dem alt for ofte. Så hvis du er lidt mere seriøs omkring at tage dig godt af din krop, så synes jeg egentlig, at man sagtens kunne tage den her med ud på de fleste af ens tempoture. Det er min holdning til den. Super fedt. Hoka One One Mark 5. Gå ind og tjek den ud på løbeshop.dk.